Kom så. No. Skrop for den. Så sprøjter den bare. Kom. Kan du ikke finde ud af at tænde en jordfed, din jeg også der? lidt, mand. Jeg har kun en lidt. Det man holder op i toppen, mand. Det kan jeg ikke. Jamen lidt, ikke? Så smart. Familien. Ja, det dufter godt. Det er ærgerligt, der ikke er duftsensor i kameraet. Det kunne være fedt, hvis de opfandt det. Ja, man kan bare komme sådan en hastog ud, når du afspiller videoen. Ja. Eller bare sådan, så man fik dunsten af det, ikke? Undskyld. Nu skal jeg ryge. Skal jeg ryge? Baby! Nå, det er ikke. Ja. Kald på. Jeg har også et billede af Niklas, hvor han gør sådan der sure held over. Ryg! Er mig? Nej, det er ham. Er det? Ikke dig, postbud. Oh. Her, også der, hvor Victor brækkede sig. Ja, det der.